dag skal vi lave brændte mandler. Vi skal bruge 200 gram mandler, 200 gram sukker og en halv deciliter vand. Vi starter med at hælde 200 gram helt almindelig sukker, 200 gram mandler og en halv deciliter vand. Det rører vi sammen. Sådan der. Skru op for komfuret på max. Og venter på, at sukkeret bliver opløst i vandet. Og at mens vi rører i det, at vandet til sidst fordamper for sukkeret igen. Sukkeret krystalliserer en gang til, og begynder så at karamellisere. Det skal ikke være sådan, at sukkeret bliver flydende igen, men det kigger vi på senere. Det skal være sådan, at sukkeret lige nøjagtigt hænger fast på mandlerne, og samtidig også bliver lidt karamelliseret, altså lidt brændt, hvis man kan sige det sådan. Så jeg har skruet fuldt op for komfuret her nu. Så går der ikke så lang tid før, at det hele begynder at koge. Man kan også godt putte forskellige former for smag i sine brændte mandler. Man kan bruge cognac, whisky og lakrids. Det skal vi faktisk gøre i dag. I dag skal vi prøve at putte lakrids i. Så, vi kan hjælpe på det. Jeg ser vandet her begynder massen her begynder at koge hernede i bunden. Det er vigtigt, at der er godt med varme på her på nuværende tidspunkt, da vi skal have vandet til at koge så hurtigt af sukkeret som muligt, og at sukkeret selvfølgelig også skulle opløses så meget som det nu kunne. Sådan. Ellers så bliver mandlerne bløde, hvis man har for lidt varme på. Og der er ikke nogen grund til at putte mere vand i end den her halve deciliter. Man kan faktisk også godt putte lidt mindre i, men jeg synes det virker meget godt med en halv deciliter. Hvis man putter mere i end en halv deciliter, så tager det bare længere tid om at fordampe. Og det er faktisk det, vi vil have, der skal ske nu. Det er, at vandet fordamper igen, og der kun er mandler og sukker tilbage. Som I kan se, så skummer det godt nu. Den her masse er altså over 100 grader varm. Sukker, når det koger, bliver langt over 100 grader varmt. Vandet koger ved 100 grader, så det her er altså endnu varmere. Så det er helst ikke noget, man sådan skal sprøjte op på sine fingre. Det er heller ikke helt fantastisk at få det ned på sine kogeplader, sådan en sukkermasse her. Hvis den kan godt brænde lidt fast. I hvert fald på sådan et glaskeramisk komfur, som vi har her. Det gælder om at blive ved med at røre,
Til sidst kan man mærke, at massen den begynder at blive sådan lidt mere sej og mere tykflydende. Og til sidst, så vil vi se, at der er sukkeret udkrystalliseret en gang til. Altså næsten, at det ligesom er tilbage på den form, som det var, fra da vi hældte det ned i, før vi tilføjede vandet. Men det er altså meningen. Jeg begynder at hjælpe på det nu her. Det skal nok blive fint. Ja. Vi kan putte lakrids i nu. Man kan også gøre det lidt tidligere i processen, hvis man synes, man har lyst til det. Når vi gør det på det her tidspunkt, så vil lakridsen være lidt mere til stede i smagen. Vi kan se, hvordan det bliver til en grødemasse nu. Det dufter fantastisk. Jeg ved ikke, om I hørte det lige før, men en af mandlerne den sprækkede på grund af den høje varme. Og det er faktisk rigtig fint, så bliver mandlerne også lidt ristet. Den her lakrids, jeg bruger, er i øvrigt lakrids fra Johan Bülow. Jeg prøver at vise det her engang. Og det er altså rigtig lakrids. Nu løfter jeg lige lidt på gryden her, så det ikke bliver alt for varmt. Jeg har altså stadigvæk løftet gryden en lille smule for komfuret her. Så man kan se, at sukkeret er begyndt at smelte her nu. Mandlerne er også begyndt at give lyd fra sig, så det er rigtig godt. Jeg tror lige, jeg skruer lidt ned her en gang. Sådan her. Det gælder stadigvæk om at stå og røre. Indtil sukkeret begynder at køle ned igen. Begynder det at blive en lille smule klistret, men det gør ikke så meget. Så jeg synes, at når det bliver for tørt, så sætter man altså bare lige gryden ned igen på blusset. Og lige at varme det lidt op igen. Sådan. Lad os prøve at kigge på det en gang her. De er ikke helt færdige. Sukkeret er ikke rigtig karamelliseret endnu. Vi sætter det ned en gang til her. Giver det lige et skud til her. Lige nu har jeg skruet op på 7 ud af 9 på det her komfur. Det bliver lidt mørkere, når man laver dem med lakrids. Når man tilsætter lakrids til mandlerne. Men vi kan se hernede i bunden, så begynder sukkeret lidt at smelte igen. Og det er altså en proces, vi gerne vil have gentaget nogle gange. At der bliver varmt, og det nederste af sukkeret smelter. Vi løfter gryden lidt og sørger for, at det kommer godt ud på mandlerne. Og det yderste lag sukker bliver mere og mere karamelliseret hver gang på mandlerne. Man skal også være lidt forsigtig med det, så alt sukkeret ikke smelter af mandlerne. Jeg
Jeg har altså stadigvæk løftet gryden her nu op fra blusset. Man kan også bare lige rykke det hen ved siden af. Det fungerer også fint. Når mandlerne er færdige, så kan man hælde dem ud på køkkenbordet og lade dem ligge og køle ned. Man skal altså lige vente med at spise dem, fordi de er altså rigtig varme indeni på nuværende tidspunkt. Men bare ud på køkkenbordet med dem, og så spred dem lidt og lad dem ligge og køle ned. Hvis man laver brændte mandler og synes de er lidt for lyse i farven, sådan generelt i hvert fald, når man ikke tilsætter noget. Hvis man hellere vil have dem lidt mørkere, så kan man snyde lidt og tilsætte lidt farve, som man også bruger til brun sovs. Kulør. Det skal man selvfølgelig gøre, inden vandet er fordampet sukkeret. Det er klart. Så der begynder det at hjælpe på det. Jeg ved ikke, om I kan høre mandlerne synge, som man kalder det. Jeg synes, vi giver det et skud til hernede. Giver det lige lidt varme igen. Og komfuret står stadigvæk på 7 ud af de 9 her. Som I kan se nede i bunden her. Ja, der er en lille smule vådt. Det er altså sukker, der smelter igen. Så vi giver det lige en sidste gang her, tror jeg. Så er vi ved at være der. Som I kan se, så tager det faktisk ikke fantastisk lang tid at lave. Og det er faktisk utrolig nemt. Løfter lige gryden en gang til her. Så er vi ved at være der. Mens gryden her står på skrå, så vil jeg lige røre færdig her, indtil at de er kølet helt ned igen, og der ikke er mere vådt sukker eller smeltet sukker i bunden. Flydende sukker. Det var det. Sværere var det sådan set ikke. Så skal de bare lige hældes ud på køkkenbordet og køle ned, indtil de er helt kolde. Så er de klar til at blive pakket. Hvis man pakker dem inden de er kølet helt ned, så kan de godt blive lidt bløde. Så det er også bedst lige at vente til de er kølet helt ned. Så. De er klar til at blive hældt ud.